Goddag og velkommen til mit webinar. Mit navn er Sebastian Leth Hansen, og jeg vil prøve at underholde dig med webinaret de næste 20-30 minutter. Formålet med det her webinar det er at lære dig, hvordan du rejser kapital til din virksomhed. Hvordan du gør din virksomhed parat til at rejse kapital i første omgang, og bliver sikker på, at du finder den rigtige investor, så du undgår problemer senere. Hvordan du bygger værdien af dit virksomhed op, så du står så stærkt som muligt, hvis du vil sælge din virksomhed på et senere tidspunkt. Rettidig omhu er dit bedste værktøj, når det gælder om at rejse kapital til din virksomhed. Okay, hvem er det her webinar så for? Ja, det er for virksomheder, der har brug for at rejse kapital til at vokse. Og det er for virksomheder, der har brug for at rydde op i virksomhedens kapitalisering. Og virksomheder, der vil forberede sig på at rejse kapital i fremtiden. Og så er der også for virksomheder, der vil bygge maksimal værdi for et eventuelt salg i fremtiden. Eller dig, der har en idé eller et projekt og gerne vil finde en investor til at finansiere det. Okay, hvem er det her webinar så ikke for? Ja, hvis du ikke har en virksomhed eller et projekt, du vil rejse kapital for eller bygge værdi i, så er det nok ikke for dig. Men du er velkommen til at se med, uanset hvad din situation er. Alle siger, at vi mangler start- og vækstkapital i Danmark. Men der er masser af risikovillig kapital, når du ved, hvor og hvordan du skal finde det. Men hvis du ikke er parat, når du ikke er i mål. Hvad vil jeg med det her webinar? Ja, jeg vil lære jer, hvorfor I skal tænke som en investor. Hvorfor I skal forberede jer på at rejse kapital fra starten, selvom I måske aldrig får brug for det. Hvorfor det er vigtigt at vælge den rigtige form for kapital, afhængig af, hvor I er på jeres rejse. Hvorfor det er vigtigt at være transparent. Og hvorfor det er vigtigt at tænke på at bygge værdi og vælge den rigtige struktur og domicil. Hvad nu, hvis det var investorerne, der kom til dig? Her får du muligheden for at lære, hvordan du får dem til det. Og oveni en gratis konsultation, hvor vi uforpligtende kan diskutere din specifikke situation. I det her webinar, der vil jeg gennemgå lidt baggrund og min metode. Det tager ca. 20-30 minutter, hvorefter du kan sende mig dine spørgsmål eller booke en uforpligtende samtale, hvor vi kan diskutere din specifikke situation. Hvem er jeg, og hvorfor skal du lytte til mig? Her er lidt om mig, men jeg lover så let som muligt. Så lad os gøre det hurtigt. Jeg er fra Turø ved Svendborg, hvor jeg gik i skole til og med gymnasiet. Et år før gymnasiet var jeg exchange student i Seattle, USA. Et fantastisk og lærerigt år, der betød, at jeg senere endte i USA. Efter gymnasiet flyttede jeg så til København og studerede matematik og fysik på Københavns Universitet, mens jeg ernærede mig som ejendomsmægler og startede et firma ICS, Independent Commercial Services. Jeg solgte mit firma og startede min amerikanske rejse og flyttede til USA i 1987, hvor jeg startede med at blive gift på Hawaii. Hvis du står og skal giftes, kan jeg kun anbefale et bryllup på Hawaii. Her viser jeg dig lige hurtigt et billede af den skole, jeg gik på, da jeg var exchange student i USA, Highline High School, som ligger lidt uden for Seattle, tæt på SeaTac Airport. Her ser du så en yngre og mindre erfaren version af mig, i en artikel i Berlingske om mit firma ICS. Vi hjalp danske virksomheder med at skabe eksport til USA. Vi samlede dem i eksportgrupper og repræsenterede virksomhederne på forskellige messer i USA. ICS endte med at blive en stor succes, så jeg solgte det og rejste til USA med nye idéer og et smil fra øre til øre. I USA oplevede jeg og lærte utrolig meget, og på et tidspunkt bestemte jeg mig for, at jeg ville lære alt om finansiering og forstå, hvad der var vigtigt, når man startede en virksomhed. Jeg studerede finans, fik børsmægler og forsikringslicenser og arbejdede min vej op gennem systemet, mens jeg sugede viden til mig. Jeg arbejdede for finansielle institutioner som Merrill Lynch og Morgan Stanley og udviklede en dyb og bred forståelse for finansiering. Samtidig byggede jeg et stort, værdifuldt netværk op, som jeg siden har haft rigtig meget gavn af. Men iværksætteren i mig gav ikke op.
Formålet med at lære alt om finansiering af startups var selv at blive selvstændig igen, så jeg kunne hjælpe andre SMV'er med at få succes, når de skulle rejse kapital. Kapitalrejsning er op ad bakke for de fleste. Det ender ofte med at blive en tanke, mange virksomheder får, når det er for sent. Meget få tænker det ind fra starten. En anden opfattelse er tit, at kapital er kapital, men det kunne ikke være mere forkert. De fleste virksomheder bygger langt fra den værdi, de kunne bygge. Sjældent bliver der tænkt på, hvordan man kommer af med en investor, hvis det ikke virker, eller man glemmer, at der sandsynligvis skal rejses kapital af flere gange. Derfor blev mit mål at forstå så meget som muligt om, hvordan man får succes med at rejse kapital og skabe finansiering, hvor alle vinder i processen. De fleste SMV'er tager den samme vej, og desværre ofte lange omveje eller blindgyder. Rigtig mange ting kan ske. Nogle ting har man kontrol over. Rigtig mange ting har man hverken kontrol over, eller er man selv skyld i. Et godt eksempel er coronakrisen. Men en ting, jeg har lært, er, at selv mange ting, man ikke har kontrol over, kan man forberede sig på. Her er lidt om vejen til succes. SMV'er laver ofte de samme fejl og tænker ikke på at rejse kapital, før det er for sent. Derfor besluttede jeg mig for at skabe en proces og en metode, der med rettidig omhu sikrede SMV'er, at de kunne rejse kapital, når behovet var der. Der er mange overbevisninger, der holder virksomheder fra at rejse kapital. Der er tit en overbevisning om, at når man rejser kapital udefra, mister man kontrollen over sin virksomhed. Eller om, at ens virksomhed er der ingen, der vil investere i. Og i Danmark forbinder alt for mange SMV'er kapital med en kassekredit i banken. Eller at investorer er besværlige at gøre alting besværligt. Ikke at de ofte kan være en værdifuld teamplayer. Men der er løsninger på alle de her udfordringer. Jeg har selv oplevet mange uheldige situationer. Iværksættere, der forsøger at rejse penge, som er georgerløs og aldrig får et produkt færdigt, fordi det altid kan blive bedre, eller der er 100 nye idéer. Eller SMV'er, der har rejst kapital og pludselig kører rundt i Ferrari'er og får dyre nye kontorer. Det kan også være SMV'er, der har fået investering fra helt forkerte investorer og nu er låst fast. Eller hvordan man i et land som Danmark ofte ender med at bruge moms og skattepengene som en kassekredit med uheldige følger. Alt det kan normalt undgås eller korrigeres med en simpel og effektiv proces, vi har udviklet. Så efter mange år i finansiering startede jeg for mig selv igen. Jeg startede Bridgehead, hvor vi hjalp virksomheder med at forretningsudvikle og rejse penge. Vi har haft succes og hjulpet iværksættere, SMV'er og projekter videre. Her er et interview med mig fra Scan Magazine i London om at give nye virksomheder en fair chance. Vi så på virksomheder som et puslespil. Vi vidste, hvilke brikker der var nødvendige. Så når vi kiggede på en virksomhed, analyserede vi først, hvilke brikker de havde, og derefter, hvad de manglede. Efterfølgende hjalp vi dem med at lægge puslespillet. I England har de et program, de kalder Global Entrepreneurial Program. Det var lige startet, og formålet med det var at tiltrække virksomheder og projekter med exceptional potential til England. Den første transaktion blev egentlig bragt til dem fra USA, hvilket har gjort, at jeg siden har været en del af deres alumni og hjulpet dem med at udvikle programmet. Her er et billede af, da jeg møder den engelske udenrigsminister David Miliband i forbindelse med, at vi vandt International Deal of the Year Award. For mig begynder brikkerne nu at falde på plads. I mit arbejde som konsulent, hvor jeg arbejdede med mange forskellige typer virksomheder, begyndte nogle områder at træde frem. Nogle områder, hvor vidt forskellige virksomheder lavede de samme fejl, der i de fleste tilfælde nemt kunne have været undgået. Jeg forstod, at der ikke er mangel på kapital. Der er hundredvis af forskellige muligheder, når det kommer til at rejse kapital. Udfordringen er, at der ikke eksisterer en metode og en infrastruktur, hvor kapitalen flyder naturligt til, hvor behovene er. Og mange hænger fast i kapitalrejsningsmodeller, der ikke fungerer længere eller ikke er nødvendige. Mit gennembrud, min åbenbaring, eller som man tit skitserer det, en pære, der pludselig bliver lyst op. Det var en dag i New York, og jeg er sikker på, at du har haft et tidspunkt, hvor alting stod soleklart for dig, ofte ud af det blå. Jeg havde sådan et øjeblik. En dag jeg var kørt fast i en opgave, jeg arbejdede på for en klient. Jeg var frustreret og besluttede mig for at komme ud af kontoret
og gå en tur i Central Park i stedet for. Det var en dejlig dag, solen skinnede, så jeg gik i Central Park Zoo og satte mig på bænken over for pingvinerne. Efter lidt tid så jeg, at næsten alle pingvinerne brugte deres traditionelle metode for at komme op på et højt punkt i indhegningen, men for det meste uden succes. Men der var en ung pingvin, der sikkert ikke var bekendt med de andres traditioner endnu. Lad os kalde ham Einstein. Einstein brugte en helt anderledes og ikke umiddelbart logisk tilgang. Men selvom Einstein var mindre end de andre, formåede han gang på gang at komme op på det høje punkt. Og til stor forbløffelse for de andre, der stadig blev ved med at bruge den traditionelle måde. Så efter en fantastisk sandwich, lidt sol og masser af inspiration, gik jeg tilbage på kontoret, hvor alt vedrørende min opgave endte i papirkorn, hvorefter jeg ringede til min klient og spurgte ham om nogle få ting. En time senere var løsningen på plads. Jeg havde brugt Einsteins løsning, smidt alt ud, ignoreret alle idéer fra før og startede helt forfra. Og i løbet af en time kom løsningen. For tit ser vi et problem ud fra meget snævre vinkler, regler og systemer, så vi udelukker 99% af mulige løsninger og ender med ting, der i bedste fald er et kompromis. Det betyder, at langt de fleste løsninger aldrig kommer i betragtning. Næste dag kunne jeg ikke vente med at komme tilbage til Central Park Zoo med en godbid til min nye ven Einstein, som stort tak for hans hjælp. Og til min store glæde kunne alle pingvinerne nu nå op på højdepunktet. Einstein havde lært dem relativitetsteori. Betydningen af gennembruddet blev, at jeg udviklede en metode, der ser kapitalrejsning på en helt ny måde. Som virksomhed betyder metoden, at man får mange flere muligheder og løsninger. Man undgår forældede metoder. Man når hurtigere frem til resultat. Man minimerer eller eliminerer risiko for at vælge den forkerte investor. Og man beholder kontrol og tænker finansieringsrunder frem, samtidig med at man løbende bygger værdi. Betydningen af gennembruddet. Som konsulent er det begrænset, hvor mange klienter man kan have. Men ved at skabe et forløb, hvor alle kan lære metoden, får mange flere muligheder for at bruge den, og det er nøjagtigt det, jeg gerne vil opnå. Bonusen er, at SMB'er nu har en metode, de kan lære og bruge, når de fremover skal rejse kapital. Personligt har det givet mig mere tid og mulighed for at gå i gang med et projekt, jeg har arbejdet på i mange år. Så i dag, der arbejder jeg med lige nøjagtigt det, jeg helst vil. Jeg har mere tid til andet end at arbejde og til at udvikle mit livs projekt, som jeg er ved at skrive en bog om. Jeg har haft tid til at vejlede regeringen i iværksætteri og nødvendigheden for mere risikovillig kapital, og hvad der skal til, for at vi kan konkurrere med resten af verden. Det er godt nok ikke den nemmeste opgave, men den er vigtig, og der er fremdrift. Men mest af alt er mit fokus at gøre mine metoder tilgængelige for så mange virksomheder som muligt, og dette webinar er begyndelsen. Men nu til jer. Hvad er det, I gerne vil have, der skal ske? Har I et konkret kapitalbehov? Vil I forberede jer på at rejse kapital i fremtiden? Vil I ud af en konkret situation med en investor? Vil I finde den helt rigtige investor for jer? Eller bare forstå og lære om, hvordan man forbereder sig bedst muligt på at rejse kapital? Hvad er det, I frem for alt vil undgå? Er det at få en forkert investor med? Eller at miste kontrollen? Ikke have likviditet nok? Blive fanget med kapitalbehov og ikke have tid nok til at rejse kapital? Alle de udfordringer og mange andre hjælper vores metode jer med at undgå. Nu er vi så nået til strategien, eller metoden om du vil. Rettidig omhu, kapital på dine vilkår, en metode for moderne SMV'er. Der er 4 punkter. Klarhed, formål og behov. Værdi, virksomhed værd at investere i. Match, den perfekte investor. Frihed, aftaler du kan leve med og leve videre fra. Kapital med rettidig omhu. En metode til sund vækst, klarhed, kontrol og kapital. En ting, jeg har lært og har haft rigtig god erfaring med, det er at finde nogle spændende vinkler at se rejsen på.
Det skaber lidt ekstra gejst, og gejst gør det sjovt, selv når det en gang imellem er lidt op ad bakke. Her er nogle forskellige vinkler, du kan kigge på det fra. Nummer 1, kapital til konsolidering. Nummer 2, strategisk kapital. Nummer 3, vækstkapital. Nummer 4, arbejdskapital. Nummer 5, exit-kapital. Og nummer 6, andre. Find og forstå din vinkel. Konsolidering. Du skal effektivisere og styrke dit fundament. Strategisk. Vil du finde en eller flere investorer, der tilbyder mere end kapital. Vækst. Skal du bruge kapital til ekspansion. Arbejdskapital. Bedre, billigere kapital og mere råderum. Exit. Skal du bruge kapital til at styrke din værdi før et salg. Eller er det noget helt andet? Forstå, hvad det er, du skal bruge. Inden jeg starter præsentationen af metoden, vil jeg pege på nogle udvalgte områder, hvor det tit går galt. Hvorfor er det, at så mange kører sporet? Tit er det, fordi de ikke er parate. En anden ting det er, at de ved ikke, hvad pengene skal bruges til, når investoren spørger dem. Eller de er for sent ude og kan simpelthen ikke nå det i tide. En anden meget vigtig årsag er, at deres værdisættelse er helt hen i vejret. Eller at de finder den forkerte investor. Det kan også være, at aftalevilkårene låser dem fast, så de ikke kan komme videre. Eller at de vælger den forkerte kapitaltype. Men lad os gå i gang med metoden. Nummer 1 er klarhed, formål og behov. Klarhed. Kend dit formål og dit behov. Kapitalrejsning starter ikke med penge. Den starter med et formål. Hvad vil du med din virksomhed? Skalere vækst? Arbejde mindre? Global impact? Kapital kan gøre alt eller ødelægge alt, hvis du ikke er skarp på formålet. Beregn, hvad du har brug for, hvornår og hvorfor, og skab en fleksibel plan. Her er et spørgsmål til dig. Hvad er dit vigtigste mål for at rejse kapital? Nummer 2. Det er værdi. Virksomhed værd at investere i. Værdi. Byg en virksomhed, der er værd at investere i. Investorer investerer i værdi, ikke bare i idéer. Skab værdi ud over penge, struktur, team, processer, traction og kundeindsigt. Tænk som en investor. Hvad gør dig mindre risikabel? Forstå forskellen på værdi og værdisætning, og hvordan du kan påvirke begge. Værdi versus værdisætning. Du har en startup. Din værdi i dag er, hvad markedet er villig til at betale lige nu. Din værdisætning er det tal, du argumenterer for over for en investor, baseret på vækst, potentiale og fremtidige indtægter. Nummer 3. Match. Den perfekte investor. Match. Find den rigtige investor, ikke bare en med penge. Det her det er en relation, ikke en transaktion. Der findes forskellige investortyper. Engle, fonde, strategiske partnere, lån, etc. Du skal matche på værdier, horisont og risikovillighed. Vær forberedt på at vælge fra. Ikke alle penge er gode penge. Her er en lille opgave til dig. Lav en investorprofil. Hvad søger du egentlig i en investor? Så er vi kommet til nummer 4. Frihed. Aftaler du kan leve med og leve fra. Frihed. Lav aftaler du kan leve med og leve videre fra. Forhandlingen er ikke slut, når du får pengene. Det er der, den starter. Forstå nøgleklausuler. Vesting, medsalgsret, exit, veto med videre. Beskyt dig selv. Hvad sker der, hvis I skilles? Hvis du vil ud? Hvis de vil ud? Lav aftaler, der giver dig mulighed for at vokse, mulighed for at gå. Frihed og cases. Kig på nogle forskellige scenarier. Et kunne være, at du som fonder beholder 70% af ejerskabet, og en investor har købt 30%. Hvordan får du ham ud igen, hvis det pludselig bliver en ny situation, hvor du skal rejse mere kapital, og det bliver nødvendigt? Tænk på alle de forskellige situationer, der kan være af den slags, og lav nogle scenarier for dem.
Hvad er jeres styrker? Forstå, hvor I er verdensmestre. Hvad er jeres svaghed? Få styr på jeres svagheder, og sørg for at have løsninger parat. Her er en opsummering. Hvad er vigtigt, når man skal rejse kapital? Nummer 1, det er klarhed. Kend, hvorfor du rejser kapital. 2. Værdi. Byg noget, investorer tør tro på og vil investere i. 3. Match. Vælg med omtanke din investor. Nummer 4. Frihed. Lav aftaler, du kan komme ud af igen, eller lave om på. Her er nogle testimonials. Nil Technologies er en startup fra DTU, som jeg blev involveret i næsten fra begyndelsen. Jeg hjalp med at udvikle den og rejse kapital til den. Vi rejste tæt på 100 millioner kroner, og det er blevet en stor succeshistorie, både for DTU og for Danmark. Virksomheden er lige blevet solgt for over 2 milliarder kroner. Her er nogle artikler i forbindelse med finansiering af en dansk virksomhed fra Børsen og Ingeniøren. På grund af vores succes har jeg fået mange tilbud, blandt andet fra Cambridge University. Jeg blev inviteret til Cambridge University og deres QTech-program, Cambridge University Technology and Enterprise Club, som jeg siden har været en del af. Jeg var med som investor på deres årlige Dragon's Den. Det er det samme som vores Løvens Hule. Og jeg underviste nogle klasser i start og finansiering af nye virksomheder. Samt jeg var også med til at udbrede konceptet Dragon's Den til high schools rundt om i England. Et andet eksempel er et firma, Celsia, jeg bragte til England fra USA, og som vi udviklede fra idé til børsnotering, og hvor vi rejste flere 100 millioner over et par år. Vi endte med at vinde International Deal of the Year Award. Her ser du programmet fra awardceremonien. Det kan være svært at komme i gang eller komme videre. Der er mange ting, der kan holde en tilbage. Men her er nogle af de ting, der ikke må holde dig tilbage. Her er nogle typiske indvendinger og bekymringer for SMB'er relateret til at rejse kapital. En kan være, det er kun for tech startups og unicorns. En anden, det er for svært og uoverskueligt. Eller, jeg tør ikke give noget af min virksomhed væk. Der er også nogen, der siger, jeg har prøvet, det gik ikke. Eller, jeg er ikke god nok, klog nok, imposter-syndromet. Lad os kigge på dem. Her er nogle gængse indvendinger vedrørende kun for tech og unicorns. Der er faktisk investorer til alting. Mange investorer vil hellere investere i noget mere konservativt og forudsigeligt. Skalering er ikke kun for tech-firmaer. Som eksempel kan nye detailkoncepter være gode investeringer for investorer, når de kan åbne hundredvis af butikker. Eller startups, der kan være interessante for større virksomheder at købe. Investorer søger også stabilitet, ikke kun månelandinger. Mange vil hellere have en solid SMB med klar indtjening, end endnu en hype startup uden en plan. En indvending kan være, at det er for svært og uoverskueligt. Her er en historie. Det umulige matematikproblem. En studerende ankommer sent til en klasse og ser 2 matematikopgaver på tavlen. Han tror, det er hjemmearbejde, så han skriver dem ned og løser dem derhjemme. Senere finder den studerende ud af, at det var 2 uløselige opgaver, som professoren havde præsenteret som uløselige. Forestillingen om, at et eller andet er svært, kommer ofte fra forudtagende idéer om, at det er svært, når i realiteten det er overkommeligt. En gængs indvending er, at jeg tør ikke give noget af mit firma væk. Du behøver ikke give alt væk. Der findes mange måder at strukturere kapital på. Lån, convertibles, partneraftaler, minoritetsinvesteringer, buyback options osv. Kapital kan være din nøgle til mere frihed, ikke mindre. Når det gøres rigtigt, kan kapital betyde, at du ansætter hjælp, får tid til strategi og sover bedre om natten. Du har allerede prøvet det. Jeg har allerede prøvet det. Det gik ikke. Øvelse gør mester. Det handler ikke om at være perfekt. Det handler om at være forberedt. Med den rigtige metode kan alle lære at præsentere sig og sit firma investeringsklart.
Du kan lære det et skridt ad gangen. Det handler ikke om at blive jurist eller investor, bare om at få overblik, træning og de rigtige spørgsmål. Du skal ikke gøre det alene. Når du har en metode, sparring og struktur, bliver det ikke så tungt. Det handler ikke om held, det handler om et system. Imposter-syndromet. Jeg tror ikke, der er ret mange, der ikke har haft det. Mange tror, at de skal vide alt for at starte en virksomhed. Det handler ikke om at være perfekt. Det handler om at være forberedt. Med den rigtige metode kan alle lære at præsentere sig selv og sit firma investeringsklart. Howard Schultz, som forvandlede Starbucks til et global brand, vidste ikke noget om kaffeindustrien. Men han lærte meget om kaffekultur, blandt andet ved at rejse til Italien for at observere deres kaffetraditioner. Man behøver ikke at være ekspert til at starte med. Nysgerrighed og dedikation er vigtigere. Jeps, det kan lade sig gøre. Andre gør det hver eneste dag. Du kan naturligvis også. Små regelmæssige skridt får dig i mål. Men du bliver nødt til at tage det første. Med vores metode får du garanteret resultat. Nu har jeg lært dig følgende. Hvorfor klarhed? Kend dit formål og dit behov. Kapitalrejsning starter ikke med penge, det starter med et formål. Hvorfor værdi? Byg en virksomhed, der er værd at investere i. Investorer investerer i værdi, ikke bare i idéer. Hvorfor match? Find en rigtig investor, ikke bare en med penge. Det er en relation, ikke en transaktion. Og hvorfor frihed? Lav aftaler, du kan leve med og leve videre fra. Forhandlingen er ikke slut, når du får pengene. Det er der, den starter. Du har nu 2 valgmuligheder. Du kan tage, hvad jeg har lært dig, og selv forsøge at eksekvere på det. Du kan selv køre videre og bruge, hvad jeg har lært dig. Du vil være langt foran de fleste andre. Eller du vil gerne have hjælp fra nogen, der har været igennem det mange gange før, og ved præcis, hvad der skal implementeres. Metoden, jeg har udviklet, er unik, og ingen andre har adgang til den. Den simplificerer, effektiviserer, prioriterer og minimerer din risiko. Men mest af alt hjælper dig med at designe din helt egen rejse. Den lærer dig og holder dig i hånden, mens du er i processen, så du fremover forstår, hvordan du gør, og vil kunne starte et nyt projekt i søvne. Så book et gratis og uforpligtende møde, og lad os tage en snak om dit projekt, og om vi rent faktisk kan hjælpe dig. Du kan booke på knappen herunder. Tusind tak, fordi du lyttede til mit webinar. Jeg håber, det gav dig nogle idéer. Og som sagt er du velkommen til at booke en tid med mig, hvor du kan fortælle mig om, hvad du laver, og hvordan jeg eventuelt kan assistere dig fremover. Igen, tak fordi du lyttede med, og have en fantastisk dag. Igen, tusind tak fordi du lyttede med. Jeg ser frem til at høre din historie. Her er en lille kvote fra Steve Jobs. Your time is limited, so don't waste it living someone else's life.